Min egen trommerytme og spil den med 8. dels trioler. Den første skabelon, jeg laver heroppe, det er med hi-hat og lille tromme. Og her skal vi altså være kreative med stortrummen. Jeg laver lige et par stortrummer. Jeg siger for eksempel du, du, da, du, da. Jamen, jeg vil godt lige have lidt flere stortrummer på. Jamen, den er jeg tilfreds med. Den prøver jeg at spille. 1, 2, 3, 4. Den næste. Der har jeg lavet en skabelon med stortrum og hi-hat. Der mangler jeg lille trum. Jeg prøver lige at lave nogle lille trumslag. Der måske. Så er en der. Prøv lige at spille. Den sidste skabelon, jeg har lavet, der er kun hi-hat. Så der skal jeg altså lave store trommer og lille trommer. Jeg prøver at lave nogle. Som sådan en der. Du, da, du, du, da, da, du. Jo, den er meget god. Den øver jeg op. 1, 2, 3, 4, 5. Så kan man den rigtig godt.